Kendt dansk pige. Elf Presley var min elsker. Der er skrevet mange bøger om Elvis Presley. Nogle af de bøger, de har været gode, nogle af dem har ikke været så gode. 44-årige Ian Dalen har netop udgivet sin anden bog om entertainer-fænomenet. Fantastisk billede, synes jeg. Og jeg har selv interviewet hans musiker, hans producer, hans backing-vokale, og forsøgt at få billeder af, hvordan det var at arbejde sammen med Elvis, hvordan han var som menneske og som musiker, som sanger. Ian Dalen er kommet rigtig tæt på Elvis Presleys tidligere bassist, som også har skrevet forord til den nye bog. Jeg har selv egentlig fået betydeligt mere respekt for Elvis, og det er lige meget, hvem du snakker med, så er det næsten umuligt at få dem til at sige noget dårligt om Elvis. De har allesammen fortalt om, hvor lojal han var over for dem, at hvis de havde nogle problemer, hvis de ikke kunne betale en regning eller noget, så betalte han det for dem. Og selvom Ian Dalen har været Elvis-fan siden sin barndom. Jeg tror, jeg var 10 eller 11 år gammel, og dengang havde min søster en Elvis-plade. Og indtil da havde jeg aldrig tænkt så meget over musik, men så hørte jeg hans stemme, og så var jeg bare fanget. Så har arbejdet med bogen alligevel vist nye sider af idolet. At han virkelig var en perfektionist. At også i studiet, hvis han arbejdede, dengang blev plader indspillet live i studiet sammen med alle musikere, og han kunne synge en sang op til måske 20 eller 30 gange, indtil han var tilfreds. Og så var han nogle gange alligevel ikke tilfreds. Elvis døde i 1977. Og hvis du ser den her tørklæde, den har jeg her. Det her det er en tørklæde, det er fra en koncert fra den 3. september 1973. Den har jeg købt af en fan, som var til stede derfor. Siden herskede der en del forvirring, for de mange fans ville ikke give slip. Og historien om, at han lever, florerer stadig. Jeg har også hørt i det historie, at han skulle bo i en bjerghytte i Alaska eller sådan noget. Men hør nu lige, Elvis elsker at stå på scenen. Det er det, han dyrker i stor stil. Han elsker at underholde folk. Han var virkelig en entertainer. Og så kan man ikke bare forsvinde helt i anonymiteten. Det hænger ikke sammen.